lige om, at vi skal huske at sende en mail til UC i morgen. Vi skal ikke betale, hvis de har sendt regningen forkert. Låst vi ind i cyklen? Kan du huske dengang i 8. klasse, hvor du grinede så meget, at du fik mælk ud af næsen, og så lige foran Jeanette? Og så var nu kæft, Jan. Jeg vil virkelig bare gerne sove. Og det eneste, du skal gøre, det er bogstaveligt talt ingenting. Jeg er slet ikke træt. Jeg producerer slet ikke nogen melatonin. Jeg tror, det er fordi, du lå og kiggede på din mobil lige før. Min koglekirtel er meget lysfølsom. Prøv lige at se, hvad klokken er. Nej, så bliver det endnu mere svært at falde i søvn. Kig på uret. Prøv lige at kigge. Vi falder! Sorry. Jeg troede, vi faldt. Det er en refleks. Jerne, vågn op. Vi skal op nu. Ikke nu. Min døgnrytme er helt vendt op og ned ind i min hypotalamus. Snus lidt. Sov lidt videre. Meld dig syg.